Christian Fuglendorf til rollen som Boris. Hej. Hej. Altså, tak. Jeg er rigtig glad for at blive taget i betragtning. Og jeg kan med det samme mærke, da jeg læste ham, der er lag i ham. Der er rigtig mange lag. Jeg har været lidt ude at prøve at være ham. Det som man kunne mærke, det har jeg læst en gang. Raging Bull med... Raging Bull? Ja, med, hvad hedder han? Robert De Niro. Robert De Niro. Og det var det der med at gå ud, så jeg har været ude at køre taxa. For at mærke. Køre taxa? Jeg får mærke, hvordan det er at være et menneske med et almindeligt arbejde. Og jeg tror, jeg kan bruge det i rollen. Men han er jo ikke taxichauffør, har vi støtte. Han er jo standard. Nej, ja, men det er jo det, han gjorde i Raging Bull. Var han ude at være taxichauffør. For ligesom at mærke, hvordan det er at være taxichauffør. Tænker du ikke på den anden der, altså hvor han er taxichauffør? Ja, der gjorde han det også. Og så har jeg øvet mig i følelser. Nå, men det fede er, at du behøver ikke øve dig. Jo. Jeg har øvet mig, når min kæreste og mig har været oppe og skændes derhjemme. Mm. Så har jeg sagt, når jeg lige har været sur på min kæreste over noget, så har jeg sagt, må jeg lige tage den igen? Okay. Altså, ja. Ligesom for at ligesom at huske følelserne. Men... Lad mig give dig et bud på en rolle. Ja. Jeg vil gerne hjælpe. Der er jo ingen penge i det her! Hvis man skulle gøre det lidt mere pikkapatter, kan man smide ned i det? Kan man lave jokes? En, som folk vil grine? Tror du? Ja. Ja. Det, jeg vil gerne blive her! Yes. Har jo penge i det! Nåååå.